alle sammen og velkommen til denne video. I dag, der bliver jeg 30 år. Bliver du 30? Fuck, du gammel. Oh my god, du kunne være min oldefar. Jeg har glemt noget. Hvad var det, jeg skulle hente? Christian! Du skal følge scriptet for fanden da! Okay. Skat! Ja, skat? Vil du ikke godt hente fjernbetjeningen til mig? Hvor er den? Den er lige der. I'm gonna spank you harder than your mama! Hvad så, drenge? Er I klar på game? Ja, man! Følg klar! Let's go, girls! Christian? Ja, drenge, jeg har... Nå, hvad hedder det, dreng? Christian, han er altså død og alderdom, så... Okay, jeg skal finde en vægt. Venlig. Jeg skal have den i mund. Skal, hvad du ikke fatter med at finde en ordentlig træningsvideo? Det er jo ikke nemmere, det der. Kan man se mig hernede? Har I lyst til at se mig hernede? Nej, det kan jeg ikke, det her. Det er simpelthen for bøsseagtigt. Vil du gerne have den perfekte røv til sammen? Nej, jeg vil ikke. Find noget ordentligt, please. Jeg har kraftedeme bare været godt den her gang. Kom med noget upper body. Ja, kom med det. Hvad synes du om baggrunden den her gang? Jeg kan rigtig godt lide baggrunden. Der skal jeg jo have benet op igen, din homo. Her skal du bruge en computer. Nå, det kan jeg godt finde ud af. Okay, så skal du ligge dig op ad væggen. Med computeren selvfølgelig på maven. Benene skal være oppe. Nå, men så skal du bare lade som du sidder på Facebook. Og så skal du løfte benene frem og tilbage op og ned. Det er det workout for lazy people. Hvordan kan jeg skrive på den her måde? Altså, det kan I jo ikke lade sig gøre. Skat, du skal ikke bøje benene. Du skal have hele... Det kan jeg jo slet ikke. Altså, jeg kan se på, jeg ikke engang komme en millimeter op. Du skal ikke grine, Jussi. Ej, har du købt chokolade til mig? Ej, dem har jeg kraftedeme købt til mig selv. Når jeg er 30, så har jeg bil. Jeg har tog. Når jeg er 30, så har jeg masser af penge. Nej. Når jeg er 30, så har jeg en rigtig sød kæreste. Ja, jeg har langt igen. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød den her video. Hvis I gerne vil have flere sketches, så må I meget gerne smide videoen et like. I må også meget gerne følge mig... I må også meget gerne følge jer på min... I må også meget gerne følge mig på min... I må også gerne følge ham på de sociale medier. Ja tak, som står her i outroen og nede i beskrivelsen. Der vil også være et link til min kærestes kanal nede i beskrivelsen. Ja, og her to. I outroen. Nej, der vil kun være én. Nu skal du ikke blive flabet, eller? To link. Et i toppen og et i bunden. Og så også et i midten. Du kan få to, og de kan begge være nede i bunden. Nej. Men ellers så er der gerne den at sige tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i den næste video. Agurk, ananas, flamingo. Hvad fanden siger du? Nej, for helvede, du pæk, mand. Jeg fik noget hår i munden.